Sådan. Fortjener til jurist i et spring, og det var spring, der indbragte dig 30.000 kroner. Nu gælder der så 50.000 kroner, og du har jo stadigvæk lov til at svare forkert en gang, uden at det koster noget som helst. Så klip på. Yes. Hvad kunne du forestille dig nu? Jamen, nu kommer den der pladebutik lige ind i billedet. En og alene på grund af udelukkelsesmetoden. Ja, hvem så arbejder i har jeg lidt svært ved at se en elver som ret meget andet end sådan noget. Vi er enige herfra. Enig. Ja, ikke også? Elveren, der kunne man jo godt køre en trio på. Derovre, drenge, kunne man ikke? Jo. Vi tager en, jeg tror, vi tager en trio på arbejder i pladebutik. Okay. Yes. Det vil sige, at en af de 3 personer, som vi præsenterer dig for nu, arbejder i en pladebutik. Så det er altså enten nummer 1, nummer 4 eller nummer 11. Ja. Kunne du bruge det til noget? Ja, det var lige de 3, man havde. Hvis det ikke skulle være en 11'er. Vi kan begå en fejl, så vi kan vel lige så godt. Myggen, det gør vi. Vi tager en 11'er på arbejder i pladebutik. Peter, det gælder 50.000 kroner nu. Yes. Det er nummer 11. Som er en del af trioen her. Arbejder du i en pladebutik? Er det din identitet? Nej, jeg arbejder ikke i en pladebutik. Okay. Så fandt vi da ud af det. Det gjorde vi. Og det var da sådan set positivt nok, at vi udelukkede én ting i forhold til hits. Det var så lidt dyrkøbt, for det betød, at du nu, kan man sige, har brugt 2 af dine livliner, og du har 1 tilbage, og det er det med eksperterne. Du har 30.000 kroner i lommen. Det er dine, men det er altså dem, du gambler med fra nu af. Hvis du har lyst til at fortsætte, næste step er 50.000. Ja, svarer du forkert, så mister du altså det, du har vundet. Ja, det må man jo sige. Jamen, nu tør jeg ikke pladebutik mere. Så, man kan sige, det du ved, hvis vi lige holder fast i den pladebutik, så ved du nu, at det er enten nummer 1 eller nummer 4. Ja. Så meget ved vi. Og nummer 4 troede du ikke på lige før. Nej, det var ikke i meget. den sammenhæng. Nej, det var på grund af noget undervandsrugby, jeg gerne ville have haft hende til at beskæftige sig lidt mere med. Men nu er jeg bange for de 2, så lad os hoppe over til noget med noget... de der støvler der, det er også noget pilgrim. Så og det hørte jeg op vinderen sige derovre. Og han ligner også... Det er en eventyr. Er du på nu? Jamen, det er 6'eren, vi snakker om. Ja? Ja. Og det protesterer I? Ikke på den, nej. Nej, vi tager den på 6. Og nu, han er pilgrim. Bang. Okay, sådan. Ja. Sådan, Peter. Det gælder 50.000 kroner. Det er det, du får ud af det, hvis svaret er rigtigt. Ja, det skal du har 30.000 i lommen nu. Er svaret forkert, så har du ingenting i lommen, så er det tak for nu. Peter, lad os krydse fingre sammen. Lad mig nu spørge. Nummer 6. Det er de gode andre sko. Pilgrim. Er det din identitet? At vandre er at bede med fødderne. Ja. Og det er det, Pilgrim gør. Ja. Sådan. Ja. Sådan. Træk vandet i maven. 50.000 kroner. Ja. Er du oppe på nu? Ja. Næste trin. Næste rigtig gætte identitet kan give dig 100.000 kroner. Næste forkert gætte identitet sender dig hjem til Hammel uden penge. Uden Klein. Ja. Så hvad gør du? Vi har snakket lidt om etteren til ejer et spagfirma. Ja. Og hvad er det, der gør, at etterne kunne eje et spagfirma? Men Peter, det vil hun ikke. Jeg tror, det er en ret god idé, hvis du bruger en trio her. Eller en ekspertråd, hedder det. Fordi hvis vi får den ene rigtigt, så får vi også den anden rigtigt. Det er jo det. Vi bruger eksperterne. Okay, så du vil spørge eksperterne, og hvad er det for en identitet, du vil have eksperterne til hjælp? Jeg vil gerne have hjælp til ejer af spagfirma. Okay. De er eksperter. Hvem af de her 5 er mon ejer af et spagfirma? Martin, vil du lægge ud? Jeg tror helt klart, at nummer 1 ejer af et spagfirma. Hun har velsøjnede og velholdte negle. Hun har en flot kulør og går tydeligvis meget op i sit udseende. Og jeg tror, hun er sådan en, som vil have lyst til at drive sådan et spagfirma. Okay.
Karin? Jeg ville også umiddelbart sige, at nummer 1 svarer til mit billede af en kvinde, der skulle eje et spagfirma. Jamen, Vi prøver at spørge Lotte. Hvad har du et bud? Når jeg ser nummer 1, så tænker jeg, at så må hun have noget med vand at gøre. Så mit bud falder på nummer 1. Det vil sige, Peter, du har 3 eksperter her, som ud fra deres vurdering mener, at nummer 1 af de nævnte årsager her godt kunne være den, der var ejer af et spagfirma. Ja. Men hvad siger dit mavefornemmelse der? Etter har jeg meget lyst til, at hun skal sige ja til, at hun har et spagfirma. Ja. Også fordi, så har vi en 4 bagefter, vi er sikre på. Og jeg er sikker nok til at gætte. Hun skiller sig nok ud. Så du er parat til at sætte dine 50.000 på i kant? Ja. Okay, og held og lykke med det. Tak. 1 ejer af spagfirma. Det gælder 100.000 kroner. Ja. Nu, Peter. Ja, det gør det. Det vil sige, dine 50.000 kroner, dem kan du godt glemme alt om. Ja. Du får det med nu enten ingenting eller det dobbelte 100.000 kroner. Det hele afhænger af, om nummer 1 er eller ikke er ejer af et spagfirma. Ja, det gør det. Det er du ret i. Så skal vi ikke se at få ud af det? Jo, tak. Det gør vi så om et lille øjeblik. Tror du også, at denne person matcher med denne identitet? SMS ID mellemrum ja eller ID mellemrum nej til 1999 og deltag i konkurrencen om en designertaske fra Friis & Company. SMS-konkurrencen er slut. Vinderne kan ses på kanal5.dk i morgen. Velkommen tilbage til Identity, hvor Peter fra Hammel står med hjertet op i halsen, det kan jeg godt forstå. Peter havde nemlig for et øjeblik siden 50.000 kroner i lommen. Det har du sådan set stadigvæk, men hvis dit bud nu er forkert, så har du intet i lommen, udover hvad du kom med her. Er dit bud til gengæld rigtigt, har du vundet 100.000 kroner. Ja. Nummer 1. Ejer af et spagfirma. Er det din identitet? Nej, det er det ikke. Det var 50.000 gange ærgerligt. Ja, hun drillede lidt. Det drillede lidt, men man kan jo altså heller ikke være 100% sikker. Selv de 3 eksperter blev snydt, om man så må sige her. Ja. Skal vi lige få fundet ud af, hvad hendes rigtige identitet er? Nu du ved, at hun ikke er ejer af et spagfirma. Hvad tror du så, det er jo det. Kunne godt finde på at have lavet noget bungee jump så måske. Jeg står i en pladeforretning. Så der var hun altså. Der var hun. Bil på pladeforretningen. Nå. Nummer 4. Hvad er din identitet? Det er mig, der har sprunget bungee jump på 216 meter. Wow. Okay. Nummer 10. Hun er laborant. Jeg er laborant. Den var god nok. Ja. Så har vi nummer 11. Hun har et spagfirma. Så. Jeg spiller undervandsrugby på... Okay, det er man altså ikke. Så er der noget 12 tilbage. Lad os prøve at høre ham. Så er det vandhunden. Rigtig hjertelig velkommen til besøg et af mine spag. Ja, tak. Sådan, tusind tak for, at I deltog. Du fornøjelse at møde dig, og tak for gamblingen. Det holdt jeg desværre ikke helt. Nej, det er jo